får 10.000 dask, hvis du dræber Bob Johnny. Skrid. Hyver! Hvad er du? Er jeg Bob Johnny? Hej. Men jeg dræbte Bob Johnny. Han var ham. Jeg dræbte. Ja, jeg dræbte. Hvad laver du? Må jeg låne kniv? Ja, du får sgu bare den her kniv. Tak. Nej! Ja! Jeg har dig. Tag med den. Jeg har den. Hvorfor kniv? Ring ding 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 ring ding ding. Det var ikke jeg skulle ud og pisse på grund af. Ladies and gentlemen, it's match day.